Og nu begiver jeg mod på den fjerde morgenløbetur i træk. Fordi jeg har besluttet mig for, i hvert fald indtil videre, at løbe kortere og hyppigere ture. For ikke at rende ind i nogle skader og sådan noget, ikke? Der er kommet utrolig mange vandmænd ind på stranden her de seneste dage. Sådan en kollektiv selvmord, eller også i død af alderdom, jeg ved det sgu ikke. På vandmænd, så fandt jeg en hel masse i går hernede, hvor jeg er omkring nu. Og der var der så en af dem, der sagde, at den havde følt sig krænket over at blive kaldt vandmand. Det er en vandperson, måtte den meddele mig, inden den udåndede. Og her kan jeg se, at de har lige ryddet et areal til det kommende tryk. Tårn, redningstårn, det der rød-hvide, hvor der er livredder i sommeren over. Det må komme meget snart. I øvrigt, apropos det der tårn, så Jette og jeg, vi var i New York engang og ind på Museum of Modern Art, MoMA også kaldet. Og uden for det der museum, der stod sgu der sådan et tårn. Så det er blevet arkitektonisk viden-berømt. Viden om berømt. Ja, og så er vi også berømte. Altså vandet er dejligt varmt nu, eller lunt, eller hvad man skal kalde det. Ja. Og det er klaret lidt op. Jubi! Det var det. Dejlig lille tur. Som sædvanligt. Hernede har vi sommerhuset. Og deroppe hedder Lumsås. Med møllen. Og så går hele Sjællands Odde ud der. Og inde i bugten bor vi her. Og det er jo blevet fin vejr. Og det derovre, det går ud til, hvor det hedder Ordrup Næs. Ja. Dejlig tur, og tak for i dag.